Jørgensen. Ja. Fodboldhold Herning i sidste træningskamp, inden det går løs. Hvad håber du på, at det bliver for en kamp? Ja, jeg håber, det bliver en kamp, hvor vi kan dominere lidt mere på bolden. Og få sat vores spil op. Altså, det har vi haft lidt problemer med. Hold lidt længere på bolden, og så score på vores chancer. Og så være lidt mere stabil defensivt. Ja, nu siger du selv, score på chancer. Skal der snart til at banke nogle mål ind? 2 mål mod Skjern, 0 mål mod Tjøring. Ja. Jamen, altså, jeg synes egentlig, vi har jo mulighederne, hvad hedder det, i anden halvleg mod Tjøring, men får den ikke sparket ind, men jeg er sikker på, at den nok skal komme i weekenden. Tør du at komme med et bud på resultatet? Jeg tror, vi vinder 4-0. 4-0? Ja, det er klasse. Ja. Tak for det.